Paradis er et nyt projekt, et yoga- og retreat-center i de smukke landlige omgivelser syd for København. Paradis Retreat Center er tænkt som en ramme for folk, der vil arbejde med deres indre gennem yoga, meditation og kontemplation. I disse paradisiske omgivelser finder man indre fred, stilhed og lykke. Noget, der er vanskeligt at finde i den hektiske dagligdag. Vi er en lille gruppe venner med den fælles idé at skabe et paradis på jorden. Vi er 6-8 mennesker, som flyttede ind for at skabe det optimale sted. Et center, hvor man kan udvikle sig spirituelt og opdage sit eget indre paradis. Hvor man kan komme og vække sit indre lys, kærlighed og lykke. Hvordan vi fandt stedet. Det eneste jeg kan sige er, at det er et mirakel. Gården ligger det perfekte sted og er på alle måder perfekt til det vi vil gøre her. Paradis er et kursuscenter med workshops og retreats. Her skal også være aftenskoleundervisning i yoga og meditation, caféaftener med film og foredrag osv. Alle mulige slags spirituelle aktiviteter. Det bliver også muligt at leje hele stedet til kursusaktiviteter, hvor man ønsker smukke omgivelser omkring sin aktivitet. Teamet kom hurtigt op på 15 mennesker, der alle arbejder på frivillig basis. Vi har arbejdet dag og nat for at gøre klar til den første meditationslejr. Inspireret af vores arbejde og dedikering begyndte folk at strømme til. De kom i weekenderne og hjalp os med at blive klar til at huse omkring 100 mennesker på det første retreat, der varede i 2 uger. I arbejder for at holde trit med jorden og med jordens sjæl. 10 ved at være uvirksom bliver I en fremmed for årets tider og træder ud af livets procession, som bevæger sig majestætisk og i ophøjet lydighed mod det uendelige. Når I arbejder, er I som en fløjte, som timernes væsken strømmer igennem og bliver til musik. Når I arbejder, fyldbyrder I en del af jordens fjerneste drøm, tilegnet jer ved denne drøms tilblivelse. Ved at være udholdende i arbejdet, viser I sand kærlighed til livet. Og at nære kærlighed til livet gennem arbejde er at være fortrolig med livets inderste hemmelighed. Arbejde er åbenbaret kærlighed. Vi har allerede haft vores første retreat med omkring 100 deltagere. Det var et silent retreat på 14 dage, hvor folk mediterede i stilhed. Folk kom fra hele verden for at meditere og søge indre mening. The administrative staff and also the kitchen staff was doing amazing job, really amazing job, keeping us supplied with the good food, with information all the time, so we knew what was going on. It was done very, very nice, very good. And it's a really nice place. Already before coming, I have seen a lot of pictures on the internet, and I've heard stories about Paradise Retreat Center from people in the yoga school, and I have made pictures in my head, and I really, I could just tell that I would love it. This place is deserving its name. Is indeed a paradisiacal ambience here. I've been in many other places holding even retreats like that, and here is a very balanced combination between these nourishing energies of nature and in the same time still the stillness and the silence of the north that I found to the extreme, for instance, in Iceland. But here is very well balanced, this profound silence with still a lot of nourishment in a beautiful nature. Also the retreat center, as it grows, it's very promising, very welcoming, so yeah, I find the facilities perfect for a retreat. Paradis har engang været en bondegård. En gård er et perfekt sted til aktiviteter med mange deltagere. Der er masser af kæmpestore rum, som kan laves om til faciliteter, der kan rumme en stor gruppe mennesker. I Paradis ønsker vi at skabe et miljø, der respekterer de essentielle principper i harmonisk byggeri. Vi bruger det gyldne snit så meget som det er muligt,
så vi opnår de rette harmoniske proportioner i henhold til Fibonacci, som også de gamle grækere og egyptere gjorde. Vi bruger også den ældgamle Vastu-tradition til at fastsætte, hvilke placeringer i henhold til verdenshjørnene, der er bedst, således at vi sikrer os, at alting er i harmoni med naturen og går op i en højere enhed. Den gamle garage, der førhen skærmede for de kæmpestore landbrugsmaskiner, blev omdannet til en charmerende, rustik spisesal. På lange bænke og borde vil alle komme til at sidde ved samme bord, som i de store familier, der fandtes i de gode gamle dage, med et kæmpestort åbent ildsted, bygget i store sten fra marken. I staldbygningens første sal er der et kæmpestort rum, der tidligere var kornlager. Når vi har fået isoleret taget og væggene og lagt trægulv, bliver denne store sal ideel til at huse de store sommerlejre, vinterens meditationsretreats og andre aktiviteter, der samler en stor gruppe mennesker, som store koncerter, teaterforestillinger, fester og lignende. Hallen kan rumme omkring 300 mennesker. I haven lige ud for spisesalen bygger vi et badehus med toiletter og brusebad, således at vores gæster både indenfor og dem, der camperer, har let adgang dertil. I hjertet af Paradis Vækstcenter skal der være et healingscenter med healingsmassage og vejledning i andre naturlige healingsmetoder. Folk fra lokalområdet kan komme og få råd om healing, kostvejledning, udrensningsteknikker osv. Luksussovesale, som faktisk nærmere er små selvstændige rum i japansk stil, hvor der kun er én køjeseng i hver, som er høj nok til, at den i underkøjen også kan sidde oprejst i sin seng. I den sydøstlige del af Paradis skal der være et lille smukt springvand. Dette er et vidunderligt projekt, hvis formål ikke kun er at have et kunstværk, men også at opløfte hele Paradis-ejendommen med en spirituel impuls, der kommer ved at tage højde for Vastu-rådgivningen. Springvandet bliver lavet som et tredimensionelt Tribhuva Sundari yantra. Tribhuva Sundari er den tantriske gudinde for kærlighed, skønhed og harmoni. Ved at bygge et solidt meditationstårn i sten i den nordvestlige del af Paradis, følger vi rådet fra Vastu-traditionen. Ved at bygge dette stentårn netop der, giver det ikke blot optimale resultater for den person, der sidder og mediterer i tårnet, men har også en gavnlig indflydelse på hele Paradis ved at skabe stabilitet og jordforbindelse. At opbygge Paradis og hjælpe med dette projekt har været en af de mest transformerende og inspirerende perioder i mit liv. Vi bygger et tempel for menneskeheden her. Et sted, hvor man kan transformere sig. Et sted, hvor folk kan komme og finde indre fred, kærlighed og lykke.